technology versus magic. Begin. Hvad så fisker gøjl, når du møder en som mig, er den nu der kys fløjl. Du bluffer og du skuffer, du tror du er så whack med din nye lækre Mac. Men din teknik virker slatten, når jeg trækker en kanin op af hatten. Jeg er en hacker, tjek min swagger, min hardware er så vild. Jeg er også mega stift, okay fortæl mig hvad du kan. Jeg kunne galt, hvad vil du have? Efter mit besøg vil du have fået astma. Jeg er den ægte rune mester, holder de vildeste fester. Har 2000 scrolls og en magisk medister. Alt kan lade sig gøre, for magi er grænseløs. Jeg maxer helt igennem og gør dig til min zombie. Tusind game spiller du smart, når jeg spawner en drag. Men i AL bliver du fucked, når jeg gør dig til en lav. Du vil gerne slå mig, det bliver svært. Tag din MacBook Air, smid den ud, den er kun til blære. Din PC er fuld af ram, hvad fanden er det? Det lyder som en dæv, der er både fed og klar. Oh yeah! Mit styresystem, det er 64 bit. Din magi, den er rimelig slidt. Det kan godt være, du en tryller, og din magic cast, de fylder. Men når jeg er tilbage, når min USB, så får du at se. Så crasher jeg dig med min iPhone 5 Wipe. Selvom jeg armene bundet, kan jeg vinde vores vej. Du har ingen formular, der kan overvinde min vej. Du kan ikke fatte på ingen, tjek mit site. Jeg gør dig så rundtosset, når jeg vinder. Er bare for at finde hjem, hvor du installerer Windows 10 vinder! Who won? You decide. Who's next?